Hej og velkommen til afsnit nummer 9, må det være? Ja, nummer 9. Afsnit nummer 9 af Danmark mod nye mål, hvor vi følger det danske landshold. Svej mod EM i 2020, og forhåbentlig kan vi toppe EM 2020. Jeg sagde i sidste afsnit, der kom nogle specials omkring U21 landshold. Jeg har fundet ud af, at det ikke lige til at bare overtage U21 landshold. Så skal jeg sige mit job op hos Danmark for at overtage U21 landshold, og det er jeg ikke interesseret i. Så den springer vi så stille og roligt elegant over. Sådan det. Godt. Vi skal spille mod Kypern. Vi har lige slået... Nej, vi slog jo ikke. Jeg var ikke glad, vi slog Liechtenstein 5-1. Undskyld, jeg tænkte på Spanien. Vi slog Liechtenstein 5-1. Det betyder, at vi nu skal spille mod Kypern, som PC ligger nummer 3. Spanien ligger midt. Vi har 3 hold med 7 point oppe i toppen. Så det kan godt gå hen og blive en rigtig spændende kvalifikation, det her. Vi skal spille mod Kypern på udebane der, og vi skal sætte truppen til dette store brag. Vi skifter Smagel tilbage ind på mål. Danne Vass byttes med Henrik Dalsgaard. Joachim Andersen, han spillede en rigtig god kamp faktisk. Blev skiftet med Simon Kjær. Vensterbak, vi fortsætter med Domisi. Christian Nørgaard spillede faktisk også en rigtig god kamp mod hvad hedder de, Liechtenstein. Men jeg vil gerne have Thomas Delaney tilbage. Højbjerg blev også. Højre kant, jamen jeg tror vi fortsætter med... Det kan godt være, at vi skal sætte sidste år på højre kanten, og så sætte Victor Fischer i stedet for. På venstre kant, og så offensiv. Selvfølgelig Christian Eriksen. Og helt op front, der skifter vi Yusuf Poulsen ind nu. Så. Det er dagens hold. Jeg tror nok, vi skal vinde over Kypern. Det burde være en medgørende modstander, vi får. Det i forhold til os, så det er en kamp, vi skal vinde. Det er det. Så det bliver spændende at se, om vi får det resultat. Jeg håber på, så vi får lagt lidt afstand til de andre hold i puljen. Så nu må vi se. Spændende det blev det i hvert fald. Jeg kender faktisk ikke rigtig nogen. Jo, Citorio, han spiller der efter FCK. Ja, det gør han stadigvæk. Ellers så kender jeg ikke rigtig nogen. Så det bliver spændende at se, hvad de har bygget ind med. Nu spiller vi jo på Kypern, så det kan godt blive lidt svært for os. Jeg kan forestille mig, at de faktisk er ret stærke på hjemmebane, det her kypriotiske hold her. Men vi er klar til kampen. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Jeg skal lige se, jeg tror måske Spanien lige nu spiller mod Liechtenstein. Ui, så er det allerede tæt på at være mål. Hovedstød fra hvad hedder det? Delaney var det vist. Hov, det er den der. Seneste scoringer. Ja, Spanien fører 3-0 og Liechtenstein efter 11 minutter. Det er skidt. Det er en kamp, de nok kommer til at vinde. Det må vi bare indrømme. 6 skud på mål efter en par 20 minutter. 30 minutter snart. Frispark til Kypern. De tager et langskud. Og den sidder helt oppe i krogen. Det er skidt. Ja. Deres første skud i kampen på et frispark. Og så scorede de. Det var den sad også godt. Det gjorde han. Det må vi give dem. Så må vi se, om vi kan rejse os efter det hook. Det nye hook, vi fik sidste med bolden. Lægger den ind over. Han har svært ved at lægge den ind over og derude fra højre siden af. Han plejer at trække ind i banen og så skyde. Det kan han ikke rigtig, når han er højre benen, og så spiller han højre kant. Så det kan godt være, at vi kommer til at bytte ham rundt. Så det er ikke sådan. Yusuf Poulsen kan samle op. Det kan han ikke. Christensen. Delaney. Christian Eriksen ud til sidst. Han ser ikke bakken. Han er faktisk i løb derude. Domisi.
Saldomise ind over midten, og dertil Victor Fischer, der scorer til 1-1 lige inden pausefløjtet. Det er vigtigt. Det er så vigtigt. Sådan. Godt spiller Højbjerg, og så hurtigt Fischer ud og løber i dybden med det samme. Han kan se, der bliver plads. Løber lige mellem fire mand der. Perfekt. 1-1. En kamp, hvor vi skal vinde. Det er et must. Fordi den her gruppe her, den blev så tæt. I skal blive ved med at spille på måde. I selvfølgelig, I kan sagtens vinde det her. Sagtens vinde det her. Eriksen, Sisto. Skal han spilles ud? Det gør han der. Dalsgaard. Ah, det blev ikke til noget, desværre. Og Sisto, han er også rigtig træt lige nu, kan jeg se. Vi sætter Robert Skov ind i stedet for. Sådan. Domisi. Højbjerg. Ah, blev ikke lige til noget. Christensen. Delaney. Eriksen. Delaney prøver at aflevere ud til Dalsgaard. Han får den i anden omgang. Ind til... Ah, der blev ikke til noget der. Ah. Kjær, han samler op. Delaney. Igen. Spiller videre til... Og det er frispark der. Åbenbart ikke. Domisi. Så er jeg med den. Jeg kommer godt ind over. Delaney samler op. Sisto. Den sidste aktion i den her kamp, inden han bliver skiftet ud. Tager Pierre Emil Højbjerg ud. Sætter vi Christian Nørgaard ind. Josef Poulsen ryger også ud. Og ind kommer Nicolaj Jørgensen i stedet for. Prøver vi det. Vi skal vinde den her kamp. Kom nu, drenge. 16 skud. 8 på mål. Det skal altså lykkes for os, det her. Nu satser vi så lige lidt. Det skal lykkes. Kom nu. Forlang nu mere. Kom så. Vi skal vinde den her. Det bliver ikke til en sejr, det her. Nørgaard. Så skal den spilles frem til Lene. Robert Skov. Ligger herovre modsat til Fischer. Han er bakken med. Han skyder selv. Helt forbi. Åh, men Fischer altså. Se nu ud på bakken. Domisi kommer i overlap. Nå. 1-1 mod Kypern. Det blev forbundet ikke helt glad for. Det er okay tilfreds. Spørgsmål om DBU også er det. Det er så ikke. De blev faktisk... Min jobsituation blev faktisk lige lidt forværret der. Skulle vi have vundet den kamp? Ah, det er ikke helt godt. Spanien, de vandt... skal vi se... 400 over Liechtenstein. Så de ligger klart nummer 1 nu. Vi ligger nummer 2. Ja, Kypern med samme antal point, og Irland lige bagefter os. Ah, det... Det kan jo gøre en besvært. Ja, de tager så lige hjem her, inden vi skal spille mod Frankrig. Det forstår jeg så ikke helt, men vi begynder med det. Det gør det så. Godt, jeg vender tilbage lige om lidt med venskabskamp mod Frankrig. Og en ny landsholdsudtalelse åbenbart også. Så er i gang med en ny landsholdsudtalelse. Så jeg lige kigger lidt på det. Det er muligheden, vi har muligheden for ligesom at prøve at teste nogle spillere af. Det vil sige at udtale nogle spillere, som vi måske ikke altid lige plejer at tage med. Jeg tænker, at nu ser jeg lige på værdien af spillerne. Brun Larsen han er så med U21 altså. Det er jo fair nok. Så er jeg måske Kenzo Hore, som kunne være en mulighed for at prøve at bruge mod Frankrig, sammen med Jannik Vestergaard, Philip Billing, Cornelius, Mikkel Duelund kunne også være en mulighed. Som en offensiv midtbandspiller. Interessant spiller at tage med i hvert fald. Mathias Jensen, der er blevet solgt til Celta Vigo her i sommer. Lige nu udlejet til Marseille.
Går også muligt. Jeg lærer jeg stadigvæk. Ingvartsen. Så det er nogle af de spillere, vi kunne tage med. Jeg tænker, vi offrer en højre bakke i hvert fald. Og så tager vi Mikkel Duelund, vil jeg meget gerne have med. Og han kunne jo så godt komme med i stedet for en Lasse Schøne, tænker jeg, der kunne sidde over den her landskamp. Skal vi se, skal vi tilbage igen her. Philip Billing kunne vi tage med. Kenneth Hore tænker også, vi skal have med. I stedet for Kasper Dolberg, tror jeg. Skal vi sådan der. Dolberg væk. Og Kenneth Hore. Jo, Kamale kunne godt være en mulighed også at prøve at tage med på en højre bak i stedet for Daniel Vass, som så springer den her landskamp over os. Kommer der. Jeg kan godt tænke mig at få Mathias Jensen og Philip med. Jeg tror Christian Nørgaard. Så siger vi fra, tager Mathias Jensen med. Så vil jeg også gerne sortere Andreas Christensen fra. Og så ud til... Hvem var det, der var jeg set på? Jannik Vestergaard. Og... Christian Pedersen, væk. Svenstre Bak. Rasmus Nissen. Så har vi også to højre, lidt for mange højre bakser, ikke? Vi har tre højre baks. Angersen, du ryger. Og skal have en ny venstre bak med. Det kan godt være, det bliver lidt svært. Jakob Rasmussen for Impoli. Jeg tror Jonas Knudsen kommer med ind igen. Ja. Det bliver vist det vi tager. En helt lille nye ansigter med truppen mod Frankrig. Det er jo en træningskamp bare, så vi har råd til at spare det spillere. Det skal være så lov til. Så er vi klar med Belgiens kamp mod Frankrig. Jeg har sat mit hold og det bliver lidt en anderledes opstilling, end vi plejer. Spiller med Kasper Smangel på mål. Han får lov til at fortsætte. Joachim Mæhle på højre bak. Joachim Andersen i central forsvar sammen med Sankre Jørgensen. Domise på venstre. Så er der Philip Billing på den centrale midtbane sammen med Pierre-Emil Højbjerg. Robert Skov og Fischer på kanterne. Duelund, der spiller Dynamo Kiev. Han starter på den offensive midtbane. Og helt i front, der har vi Kenneth Sohore, som får lov til at starte. Så et par nye spillere, under mit her, det i hvert fald, som får lov til at prøve kræfter nu. Så det, man kan sige, det er Frankrig. Jeg tror ikke, vi har en helt stor chance med Frankrig, men nu må vi se. Det kan være jo overraske, at der venter en helt stor overraskelse. Så må vi prøve at gå over lidt mere defensiv taktik. Til halvleg, og så skifte lidt ud på nogle positioner. Men i hvert fald, vi prøver den her til at starte med, og se om det ikke lykkes meget godt. Domisi, han samler op med et dårligt udspark fra den franske målmand, Højbjerg. Billing. Fischer. Duelund. Første aktion. Mæhle kører lige på. Lægger den ind over til Fischer. Det var noget drop fra målmanden. Han får ikke lige færdigt den ordentligt, så den ryger til hjørne. Jørgens Bak Fischer tager. Lægger den indover. Der sker ikke rigtig noget der. Joachim Mæhle er allerede lidt småtræt. Super. Frankrig har ikke fået nogen chancer endnu.
Hvilket er en meget god start. Vi har fået en enkelt chance nu. Så det er ikke en helt dårlig start, vi har fået. Vi kan godt lige have lidt mere skarphed på. Og sker ikke det en stor. Det ser ud til, at det bliver 0-0 til halvleg. Ja, det gør det. Det er jo fint nok. Kan vi godt være tilfreds med mod Frankrig. Jeg skal til lige overveje nogle udskiftninger. Sanka han samler den foran ud af feltet. Billingen kom ikke til Pogba. Smejl redder den. Godt. Vi tager nogle udskiftninger. Jeg tror jeg tager Kenzo Hore ud og sætter Josef Poulsen ind i stedet for. Venstre kant Sisto ind. Vi tager Højbjerg ud. Sætter vi giver debut til Mathias Jensen. Og i central forsvar sætter vi Simukær ind i stedet for Sanka. Eriksen er i stedet for Duelund. Så kommer lidt nyt ind nu. Det er fint nok. Det tror jeg, det er fint. Jeg tror, det er 6 udskiftninger, vi har. Jeg tror, den sidste den blev brugt på Jakob Nissen, der kom ind i stedet for Joachim Mille. Kom nu. Få noget taklet for pokker. Og ja, 1-0 til Frankrig. Det var et godt mål. Det må man sige. Men det er ikke overraskende, at vi skulle tabe til Frankrig. Men vi spiller så godt op med dem, synes jeg. Det er ikke fordi, vi er helt udklasseret. Jeg tror bare til 1-0 nederlag. Nej, det er fint nok. Det er sgu okay. Ganske udmærket. Kan nok ikke forvente mere. En kamp mod mod Frankrig. U21 landshold har spillet kamp mod Tyskland, hvor de har tabt 1-0. Det er ærgerligt. Og sin svære gruppe med Sverige, Tyskland og Irland. Kun den bedste at gå videre. Det bliver spændende at se, om Rens Landshold kan klare den og gå videre. Godt, det kan vi snakke om lidt i næste afsnit. Det var det for nu. Tak fordi I så med. Jeg håber, I har nyttet lige så meget, som jeg har. Selvom det blev til 2 ikke helt så gode resultater, men det... Vi er på vej. Vi er på vej mod noget. Vi er på vej mod nye mål. Så... Ja, tak fordi I så med. Jeg håber, I nytte det lige så meget som mig. Ja, vi ses. Hej hej.